En multikulturel arbejdsplads. Jeg chamo Paulo Mendes. Jeg er præsident af Guinea-Bissau. Hej, jeg hedder Martin Mortens, kommer fra Island. Techniclean er en multikulturel arbejdsplads. Som Technicleaner får du derfor kollegaer fra hele verden. Polen. Nazywam się Robert Bartolewski. Ja pochodzę z Polski. Kamerun. Oui, je m'appelle Kole Nyambachana. Je viens du Cameroun. Danmark. Ja, jeg hedder Per Pedersen. Jeg kommer fra Thisted. Når der er mange sprog og kulturer på samme sted, kan der opstå usikkerhed og misforståelser. Derfor har vi indført kulturagenter. En kulturagent er en kollega, du altid kan gå til, hvis du har spørgsmål eller bliver i tvivl om noget. I Techniclean går vi ikke op i, hvor du er fra, så længe du gør et godt stykke arbejde, er åben over for de andre kulturer og gerne vil være med til at skabe et godt team. Det er det, der gør Techniclean til noget særligt. Så vi har et godt arbejdsklima, så godt som vi kender hinanden. Vi snakker ikke så meget sammen, men du kan altid være sikker på at få en hjælpende hånd. I Techniclean er vi ikke bare et team, vi er nærmest en familie. Nous sommes comme une famille.